Fædrelandssang af Jens Jetsmark. Duftende enge og kornrige vange, sølvblå våger om skovkranste kyst, gyngende snækker og jublende sange, det er vort fædrelands vælde og lyst. Tit pløjer dansken de fjerneste bølger, stund om han færdes i fremmede land. Stedse dog mindet om Danmark ham følger, tryller ham sødt til dets elskede strand. Her var det kæmper på vang og i lunde, værnet om uskyld og knusede vold. Knejsende høje, hvor fædrene blunde, vidne om kraftens og frihedens ånd. Højt have konger ved store bedrifter, helte ved kæk og berømmelig færd. Skjælle ved sange og vise ved skrifter, hævdet vort danriges elgamle vær. Ind troner kraften i egne skygger, frihed indbor under nordboens tag. Æten er kæmper, hvor arne betrykker, retfærd omsvæver vort banner og flag. Retfærd og frihed vort løsen mund være, dem I kun hylder den nordiske mand. Fred om vor hytte og skjold om vor ære. Himlen velsigne vort dot og vort land.